Hej, mit navn er Kent. Velkommen til mit program Rundt om Sønderjylland, hvor jeg besøger forskellige seværdigheder. Rigtig god fornøjelse. Hvad er hilse derude, og rigtig hjertelig velkommen tilbage. Og i dag, der er vi rejst ekstremt langt væk for at få en god historie om det overnaturlige. Det vil sige, det er vi faktisk ikke, for vi er faktisk bare lige gået hen til nogle naboer, som vi skal snakke med i dag om det overnaturlige. Og det bliver helt specielt i aften, fordi at det er altid spændende at snakke om noget, der er overnaturligt, og hvad folk de tror på. Og folks synspunkter, det kan nogle gange komme ud på et punkt, hvor man tænker, hold da op, så havde jeg egentlig aldrig tænkt over det. Men altså, det er helt egentlig op til jer, kære lytter, hvordan. Men jeg synes, I skulle prøve at lytte med til en spændende aften. I hvert fald en spændende halv time, hvor vi bare snakker lidt om det lyst og fast. Og hvis der er lidt leg med baggrund, så er det faktisk fordi, vi sidder lige ud til en landevej. Så vi vil forsøge at undgå så meget, men det er lidt svært, når man sidder ude ved en landevej her. Og jeg skal bare lige sige, hvis der kommer nogle sjove lyde under bordet med snorken, så er det altså ikke Bossy den her gang. Så er det en hund, der hedder Freja, som ligger nede under bordet og har det rigtig godt. Vi har ikke hørt en snork endnu, men det kan jo være, det kommer. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal gå videre og gå i gang med næsten aftens afsnit, som hedder Det overnaturlige del 2. Jeg vil gerne have lov at byde hjertelig velkommen til Tom og Melissa og Dorte. Først og fremmest, der vil jeg sige velkommen til. Ja, det kan jeg sagtens sige, for det er faktisk mig der hos jer. Så. Men jeg er meget glad, fordi I vil være her og få lov at snakke lidt med mig om det overnaturlige. Fordi det overnaturlige, det er jo ikke lige noget, alle vil snakke om. Mange gange kan man godt tage det lidt som en tabu. Men hvis jeg nu sådan starter med at stille dig et spørgsmål, så hvad tænker du om det overnaturlige? Hvad er dine synspunkter der? Synspunkter, det er sådan. Eller hvad tænker du om det overnaturlige? Overnaturligt, man kan være for, man kan være imod, altså, men der er mere med en hemmelig ord, der betyder. Fordi ellers så går det dårligt. Jamen, det er rigtigt. Og altså det overnaturligt, der er jo masser af ting, du ikke kan forklare. Vi boede blandt andet i Sommersted. Stor gammel hus fra 1893. Hun var indlagt på gipshusplan. Jeg var selv hjemme med vores daværende hund. Vågner ved der en, der går op ned ad trappen. Og jeg vågner, og jeg tænker, om man ikke godt bare gad en fin seng. Indtil jeg så opdager den, det er kun mig og hunden. Og så brugte man jo den, man kan for barndommen af dynen af det bedste skjold. Så jeg gemte mig. Jeg har sagt, det lader mig til at sove igen. Det tror jeg nok, der er rigtig mange, der vi har gjort i det tilfælde der. Man oplever mange ting, når man bor steder. Og det er også tit tænker det med det overnaturlige. Det behøver nødvendigvis ikke at være på et spøgelseslot, eller et slot, der er spøger, for det kan også spøge i de private hjem. Ja. Så du tænker sådan lidt, det er overnaturligt. Men Lisa, hvad tænker du med det? Jamen det er lidt af det samme, der er jo alt mellem himmel og jord. Om man vælger at tro på det eller ej, så er der bare nogle ting, man ikke kan forklare. Om man vil trække videnskaben ind i det, eller man vil trække religion ind i det, eller hvad man vil trække ind i det, så er der bare nogle ting, man kan ikke sætte en finger på og sige, men det var derfor. Og det er sådan at være skeptiker, vi er også skeptikere. Men ja, der er bare nogle ting, vi også har oplevet, hvor man tænker, jamen det kan ikke være, fordi katten hopper ned. Det kan være nogle helt andre ting, som vi ikke kan sætte en finger på, eller finde en forklaring på. Så jo, bestemt, der er der noget mere. Hvad det er, det ved jeg ikke. Men der er noget. Man er nødt til at være skeptiker med et åbent sind. Ja, det er man nemlig. Altså, er du ikke det, så er det jo bare det grundlæggende skeptik, og så er der ikke noget, der kan overbevise. Nej, igen, det er sundt at være skeptisk. Blandt andet det der med modbevis. Der var jo en kæmpe debat for nogle år tilbage med energiladninger i jord fra henholdsvis store elkabler, strømning, alt. Der var der jo nogen, der mente, at det skyldes de store ladninger, at du blandt andet kan få kuldegysning bestemte steder i dit hus eller på din grund. Så har vi jo ley lines, hvad hedder de på den?
Jeg tror bare, det hedder Lillands, ja. Ja. Men igen, når folk så observerer ting, jeg ved godt, øjnene det kan være den største bedrag, du har, men hvis der lige pludselig ting, der flytter på sig, hvad så? Lige præcis. Det er lidt svært at forklare med strøm. Og skal man bruge den historiske device, der er jo en vis sandhed i alle sagn. Ja. Og hele vejen igennem, så langt overhovedet vi kan track, der er der noget om den ene og den anden, ja. Som ikke er menneskeligt. Præcis. Og bare til jer, kære lytter, hvis I sidder og tænker på, Leyline, hvad er det for noget? Det er fordi, at der er nogle lunitter, der går igennem landet, der ligger i jorden, som man mener har en meget spirituel betydning og tiltrækningskraft for ånder. Der er også blevet lavet flere serier omkring, hvor de bliver nævnt i, og det er stadig et mysterium den dag i dag. Hvad er det for noget? Men det man så bare kan bevise, det er, at hvis man tager nogle af de der udstyr med ud, som man også bruger til nogle af de her spøgelsesjagter og alt det der, hvor man forsøger at finde ud af, hvad er det, så er energien bare stærkere der, hvor de her Leylines ligger. Det er bare lige så I er klar over det, kære lytter. Det åndelige kan vi så også stille spørgsmål videre til Dorte. Hvad er det åndelige for dig? Jamen det er jo også, at der er mere mellem himmel og jord. Og der er ting, man ikke kan forklare og sådan. Men altså, der er jo mange, der mener, at det ikke findes, men forklaring på det kan de heller ikke komme med, så der er i hvert fald mere mellem himmel og jord. Er det noget, du oplever? Det er det, jamen. Det er noget, jeg holder for mig selv. Det er forståeligt nok. Igen det der med at tro på det åndelige. Tom, hvad tror du på? Hvad jeg tror på? Ja. Det er jo svært at forklare. Fordi at, det jeg tror på, det er min intuition, det er min følelse. Det er den følelse, den vibe, man får fra ting. Er der en, hvor du kigger en person i øjnene, og du kan se, at det er egentlig i bund og grund dystert sind. Så tror du på, at du skal ikke have noget at gøre med den person. Nej. Igen. Intuitionen. Ja, lige præcis. Ja, præcis. Oplever du noget, kan du ikke... Altså, hvis jeg oplever noget underligt, et eller andet spooky, et eller andet, så stiller det egentlig sådan op, kan jeg forklare noget, altså kan jeg bortforklare det, altså kan jeg komme med en logisk tankegang til, at okay, sådan og sådan, eller skete det bare af unaturlige årsager. Ja. Og på den måde vil jeg sige, det er vigtigt, at gøre med en tro. Ja, faktisk. Nogle er jo nemmere til at hoppe i og sige, med det samme, det var fordi, at Helmut han kom gående igennem, og ingen at se hende. Eller andre er bare rigtig hurtigt til at sige, jamen det var fordi, det var bladet, der løb udenfor. Og så skal det også siges dertil, at den danske befolkning har været rigtig dygtig til at latterliggøre den del af overnaturligt. Det har været en år. Ja. det tror jeg, der er mange, også fra den anden side, der siger hørt på. Også det med, at man tror på, at vi er det eneste. Altså, det er den eneste. Ja, ikke over. Det er jo unaturligt at tro på i den kæmpe univers, vi har. Men det er jo faktisk så forkert at sige sådan, fordi det er meget egoistisk at sige sådan. Ja, nemlig. Vi har ikke været til vejen stændig derude. Og har du ikke afsøgt hver en krog, Nej, så kan du ikke sige noget. Så kan du ikke kvadratrum så kan du ikke sige, at vi er det eneste. Nej, og jeg tror på, at vi er, der er mere, men altså, der er flere nok. Det er der så. Altså andet, det kan man jo sige. Fordi, men ja, vi ved det ikke. Men, og så alligevel, så har man jo fundet nogle ting og sager. Menneskeheden har en helt naturlig, det ved jeg ikke, hvad man kalder det, men et instinkt, der siger, det kender vi ikke til, det er farligt. Mm. Ja. Og så er det uden at sige, at man kan se det eller ikke kan se det, men det er noget nyt, og det er farligt. Ja. Og det er jo der problemet er, at vi per automatik tager alting som en trussel mod os selv, ergo vi er egoistiske, vi er egenmindet, vi er egenrådige, og der findes kun os. Og det er jo der, vi så kommer i klammeri med så mange andre, generelt med hinanden, men også så mange andre ting, fordi er der noget, vi ikke ved noget om, så skal det beskydes. Ja. Men igen, så angående det åndelige, der kan du jo tage dyrenes verden. Der er så mange
hvor der er en optagelse. Jo, jeg ved godt, en skeptiker vil sige, at det kan iscenesættes, du kan træne dyr til det. Men blandt andet med hunde, blandt andet med katte, blandt andet med papegøjer. Vilde dyr. Ja. Flygter. Men også bare hjemme, hvor det sådan er en... Der kommer en fremmed, og så hunden, den bare per automatik går, at den bare bliver, altså virkelig, du skal ikke komme her, du skal væk. Eller vi får lidt tidspunkt, midt om aftenen kl. 10, den står og stiger ind i hjørnet af bjerget. Og vi andre kan ikke se noget, men den kan det helt klart. Den har også højt sanser og så videre, og helt sikkert, de kan se mere, end vi kan. Det kan jeg i hvert fald. Det vil jeg godt give ret i. At dyrene, de har nogle gange den der, at de kan se mere, end vi kan se. Og det er også måske derfor, det nogle gange er lidt mere spooky nogle gange, når man ser nogle der videoer, hvor hunden der står og kigger op mod en væg, hvor man siger, at det er jo ikke noget. Nej, men den kan se mere, end vi kan. Børn. Ja, Børn? Der kommer og siger, at der er nogen, der siger sjove ting. Præcis. Eller der var en skygge deroppe, og den så uhyggelig ud. Bare fordi vi ikke kan se den, og ikke når børnene ikke kan se den. Børnene har en tendens til at være mere intuitive end voksne. Mere åbne. Vi har lært. Ja. Vi Det har er et lært. glimrende eksempel, ja. Vi har simpelthen lært fra barns ben af, fra vores egen forældre, at det hold nu op, lad nu være med det, og det passer jo ikke, og så videre, for ikke, at vi bliver mere og mere bange. Og jo ældre du bliver, jo mere indskrænket bliver du på den der, fordi der er jo ikke noget. Og lige op Præcis. det der med, at man siger, at der er ikke noget galt, det er, du er simpelthen mærkelig, du fejler et eller andet. Hvis du tager tilbage i tiden, ja, så at sige helt tilbage, om du så vil det. Dengang var du i kontakt med et eller andet. Var du det, hvad mange får at vide i dag, tosset i hovedet, eller du får samtaler med ting, andre ikke kunne se. Du skulle enten brændt eller sunken i år, eller hvad fanden nu bliver ved det. Men der i dag, der får du bare smidt en diagnose i nakken og siger, du skal slås med sådan en pille. Ja, historien gentager sig, ja. Så får man piller, så lukker de filmet. Og det er jo et tabu, uanset hvor man vender og drejer den. Ja. Igen, fordi det er noget ikke. Det er ikke noget, der håndgribeligt kan bevises. Og kan det ikke bevises, så kan man lige så godt klister et eller andet på den, der siger hvorfor. Er det ikke noget, du kan tage og føle på? Ja, men som jeg også siger, jamen fandme en luft, det er jo heller ikke noget, du kan tage og føle på. Men det er det også. Ja. Ikke for så var vi højt. Ja. Ikke? Så tænker jeg, jamen, men ja, det er svært at kunne begribe, især for folk, der ikke tror på sådan noget, og simpelthen, nægter, hvad de ikke kan se og røre og sådan der, så findes det ikke. Men jo, luft findes, så hvorfor skulle det andet ikke også findes? Lige præcis. Det stiller også automatisk et spørgsmål. Er der nogen af jer, der har oplevet noget overnaturligt? Hvad kan jeg sige? Oplevet nogle steder, hvor der er hjemmesøgte? Vi boede på en gammel enkegård, ude på den anden side af Løbengård. Kolden var i 15, så vidt jeg husker. Den er så rykket ned den dag der, og den er lavet om til brugsmark. Ja. Der hele løjet, vi renoverede det jo fra top til to. Det vil sige, der var kun yderskallen, der stod. Der var jord og kip. Ja. Og så hævde vi jo taget, det hævde vi jo med 30 cm. Da alt det var ordentligt, og inden var ordentligt, der manglede vi stadigvæk at restaurere hele loftet. Så der var ren rockwool, der var ikke nogen faste overflade. Alligevel en bestemt dag hver måned, hvor du hørte, at blive snuppet træfast. Fra loftet. Jeg troede ikke på, den morgen sagde det første gang, indtil jeg overnattede derinde i weekend, og jeg hørte det, og jeg tog min lommelygte, gik ud og kiggede. Jeg kunne stå og se, at det lyder forkert at sige, men jeg kunne se, hvor lyden skulle være. Man har en afstandsbedømmelse på et lydniveau. Ja. Du kan godt bedømme, om den er et eller andet sted mellem 10 og 25 meter ude. Den lyser, der er ikke noget, men jeg kunne stadig høre den. Der var ikke andet oppe, og der var altså ingen kasser deroppe. Nej. Så ja, det vil jeg sige. Vi havde, der hvor min ældste datter, hun er født, det hus, det er et parcelhus. Ja. Det er købt som et dødsbo. Reelt set var det ikke et dødsbo, men hunden til manden var død i huset. Og der var et værelse, som de havde brugt som soveværelse, og ved siden af sådan noget, der ligesom et walk-in closet noget. Ja. Og det havde mine bonusbørn, de havde værelse derinde, de var kun en weekend, de havde værelse derinde. De har aldrig haft problemer med at sove om natten
Nej. Der har aldrig været noget. Og pludselig, da vi flyttede derind, jeg var gravid med min ældste, da vi flyttede derind, der begyndte begge unger lige pludselig vågne midt om natten paniske og skreg og var vildt kede af det, og de kunne ikke forklare hvorfor, og de begyndte at snakke i søvn, det havde de aldrig gjort før. Om det var i søvn, det ved vi ikke rigtigt, men de snakkede på nogen, vi gik ud fra, at det var i søvn. Og så havde vi, det var første jul, vi holdt i det hus, jeg var højgravid. Og jeg prøvede mig ikke om at være i de 2 rum der. Det var meget ubehageligt, men ikke noget, jeg kunne sætte en hånd på og sige, det her, det er derfor. Så skulle vi gøre klar til jul, og vi har stillet nogle ekstra stole ind i de 2 rum og låst døren. Da vi så skulle bruge stolene igen, så var stolene placeret på alle mulige mærkelige stablet foran den ene dør. Og det havde vi jo selvfølgelig ikke gjort. Vi havde bare stillet dem ind og låst døren. Der havde ikke været andre. Jeg var den eneste, der havde nøglen. Ja. Efter et stykke tid, hvor vi blev sådan lidt, det var vi sgu ikke helt trygge ved den her. Julen blev overstået, min egen datter blev født, og du ved, så har man lidt ammejern, og det hele der kører lidt højtryk, og gik noget stykke tid, så fandt jeg en hvilesesring inde i det værelse. Og den tog jeg jo så til mig, for at finde ud af, min nabo, der vi delte indkørsel med, det var hans onkel, der havde boet i huset på det pågældende tidspunkt. Om det var en, de kendte til den, det var det ikke, fordi det var ikke med nogen af deres navne i. Jeg beholdt hvilesesringen, og efter jeg beholdt den hvilesesring, så var det ro. Så var der ikke noget. Ungerne var lige pludselig glade for at være på værelsen, vi oplevede ikke mærkelige ting længere, og jeg havde hvilesesringen på. Jeg ved godt, der er mange, der siger, at det må man ikke, og det er forfærdeligt, og det kan gøre en masse ting. Men det gav ro. Det var som om, at jeg havde fornemt, at det var konen, der var sur over, at manden var væk, og han ikke havde taget sin hvilesesring med. Og da jeg ligesom havde taget den hjem, så var der ro. Og siden der var der ikke rigtig noget i det hus. Må jeg komme med en supplement til? Du kan se faktisk til venten og sige, er det muligt? Den hvilesesring, den var lagt for at beskytte dig mod noget. Den var der ikke til at starte med. Ja, men lige præcis lagt. For at beskytte dig mod. Fordi der var jo noget. Talisman. Igen, som man siger, der er mange gravide kvinder, de er mere intuitive, de er mere åbne over for det her. Og jeg havde en rigtig, rigtig forfærdelig graviditet i forhold til det. Jeg så ting, jeg vågnede op lige pludselig, var der nogen, der vækkede mig, jeg skulle gå ud i køkkenet, og jeg så vågnede op ude i køkkenet, kunne ikke finde ud af, hvad skulle jeg derude, hvem var det, der fortalte mig, at jeg skulle ud i køkkenet. Hele vejen igennem. Og da min datter blev født, jamen, der havde vi jo også, vi havde ikke gennemtræk i huset, men vi kunne mærke en kold strøm igennem hele huset, og så kunne jeg mærke 5 fingre på min skulder, og så vågnede min datter. Ja. Så hele vejen igennem. Jo ældre hun blev, og jo mere, hvad man kan sige, jo mindre ammehjerne man nu fik, eller du ved, jo mere normalen blev den sved, jo mere forsvandt det. Og da jeg fandt hvilesesringen, så var det helt væk. Et spørgsmål. Hvor begyndte? Du ved, hvor... Komfur. Mellem komfur stod her, køleskab stod der, lige midt i, du ved lige... Ja, hvis du nu tænker, den flytte boede du, tænker det igennem. Jeg havde ikke komfur, der var potentielt brandfarligt. Det havde vi, ja. Er der en, der har prøvet at fortælle det, men? Det kan da egentlig bare være, at det var en der. Det kan godt give mening, ja. Ja, men det vil jeg give det ret. Det var det, der brændte det jo inde i væggen. Ja, præcis. Men igen, efter den hvilesesring, så var der ikke de her ulækre ting. Enten den person, der nu ville vække mig i løbet af natten. Og jeg havde... Personen står tydeligt for mig stadigvæk den dag i dag, fordi han besøgte mig, da jeg var gravid nummer 2 gange. Ja. Forestil dig Freddy Krueger. Du ved, det vandsigede ansigt og kappe op med høj krave og det. Ja. Sådan en person havde jeg. Han stod bare og stirrede på mig hver nat. Og han havde isblå øjne. Jeg glemmer det aldrig. Og så var det, jeg ville lige pludselig vågne op, for eksempel ude i stuen eller i køkkenet, når jeg havde drømt om ham her. Jeg vil ikke kalde det, jeg vil ikke sige, det er en drøm, for det var det ikke. Det var noget andet. Og det var da jeg vågnede op i køkkenet, og han besøgte mig med kvinder. Det var gravid med hende. Men ikke så slemt. Det var ligesom mange andre ting i huset. Det var den sidste. Men det er faktisk en ting, som jeg tænker er meget specielt for. Fordi jeg tror ikke, du er den eneste, der oplever det der med en genstand, som har knyttet sig til dig. Nej. Det er der rigtig mange, der har oplevet. Men der er også rigtig mange, der er blevet pillet ned på det punkt. Fordi det er bare noget pjat. Jeg har en god veninde, som har forsøgt at forklare det de sidste 40 år. Hun har meget en der med jeans.
Og hun sagde nemlig det der med en genstand, den kan godt knytte sig til et punkt, til et bestemt menneske. Det er ingen, der siger, at det har været der hele tiden. Men ånderne har jo en måde at sende ting ned lige præcis til den person og sige, det her, det er noget, der skal hjælpe dig. Så derfor er det jo en glimrende historie lige præcis med den hvileskring der. Men også igen, hvis man virkelig skal være... Hvis jeg skal gå i mit helt skeptiske hjørne, virkelig op og pille det fra hinanden, så kan du vende om at sige, der sker en hændelse i det hus. Der er en uforklarligt, der sker bag låst dør. Ja. Der har ikke været et levende menneske inde. Så kan man jo så sige, fint nok, hvilesringen. Naboen, de sådan set deler indkørsel med, kender ikke til navnet overhovedet, har aldrig hørt dem. Nej. Der er ikke nogen, der kan kendes ved det. Og det er slægtsejendom. Ja. Hvordan vil man pille den historie fra hinanden? Det kan man næsten Altså, ikke. man kan pille den historie fra hinanden på én punkt, og det var, at jeg er gravid. Og man ved udmærket godt, at gravide kvinder har noget hormonelt, der gør, at det bliver lidt forstyrret i hjernen. Og det er rent videnskabeligt. Lige står den sammen. Ikke andet den pågældende person, jeg boede sammen med. Så han den. Ja, anerkendte han altså, var den der fysisk i. Ja, og jeg gik med den. Så kan du ikke pille den historie fra hinanden. Nej, men de her hændelser, for eksempel det der med, at jeg vågner op og vil ud i køkkenet, og der er en, der fortalte mig, at jeg skulle ud i køkkenet, og ham skikkelsen, jeg så i min såkaldte drømme, det kan godt bortforklares med det hormoner, det er, jeg skulle være førstegangsmor, frygt for det, og så videre. Det kan sagtens bortforklares med de fysiske beviser. Nej, de kan ikke. Men alt det andet, der foregik ved mig, Det kan være i hovedet. det kan være i hovedet, det kan være hormoner, det kan være frygt, du ved, man er bange for en masse ting, når man er førstegangsmor, og man er ung, og uha. Ja. Men det forklarer stadigvæk ikke de oplevelser. Og det forklarer ikke, at det var specifikt nogle ting, jeg skulle gøre hver nat. Og det var hver nat i 8 måneder. Hvor jeg havde den her oplevelse, både den gamle og den gode. Ja. Og da jeg tog hvilesensringen på, jeg gik med hvilesensringen i 3 år. I de 3 år, jeg boede i det hus. Og efter jeg gik med det, var der ingen problem. Nej. Og så flyttede jeg jo så har jeg jo ikke oplevet noget i den dur, før jeg blev gravid igen i et nyt hus. Men det var den samme grimme skikkelse, der kom, men ikke den her med hvilesensringen. Der var ikke den her kolde hånd på skulderen. Det var kun samme. Den ulækker, kan jeg godt lide at kalde den. Ja. Freddy Krueger. Nu snakker du den hvilesesgang der. Kan du huske, hvilket navn der stod i den? Der stod krudt i den. Ja. Jeg kan huske udseende på den, den var meget to shit. Ja. Og nogle guldringe med 4 kryds i. Ja. Og så navn og dato inden. Ja. Og jeg tror, det var 150 en person blev gift. Lige præcis. Jamen, det er grund til at spørge, det var sådan rent nysgerrighed, fordi det kunne jo være, at ude blandt lytterne, at der måske var en kort, der... Jeg havde sat den op på Facebook på den tid. Det var, på det pågældende tidspunkt, om der var nogen, der kendte... Om der var nogen, der ville vedkende sig den her hvilesesring, den fundet på den og den adresse, og Ja, præcis. mine naboer, som var familie med dem, der boede i huset, kendte ikke noget til den. Nej. Der var ikke nogen, der måtte så. Nej. Jeg er ikke sikker på, at det var guld, men det var derhen af. Det var der hen af. Ja. For mange år siden, og jeg ved desværre ikke, hvor ringen blev med. Den forsvandt. Den er forsvundet. Den forsvandt, da jeg flyttede fra Jærup til Bevtoft. Der er du vel lidt brug for beskyttelse længere. Jeg ved ikke, hvor den var, fordi jeg havde den, dengang jeg flyttede fra Jærup, hvor vi sådan, og den forsvandt. Den forsvandt i Bevtoft. Nu vil vi sådan snart om det der med de at beskytte. Jeg tror lidt på det der med skydsengene. Hvad siger du ja til? På det. Hvad tænker du der? Men jeg havde en oplevelse, hvor jeg ikke kunne huske 5 timer. Og der er jeg både kørt bil og alt muligt. Og parkeret den fint. Men jeg er sikker på, at der har været en slutseng. Hvordan tænker du? Jamen, uden skytsengel, og så forstår jeg ikke, at jeg kan køre et sted hen, hvor jeg ikke... Og jeg har aldrig kørt før.
og jeg parkerede den perfekt. Og havde jeg ikke gjort det, så havde jeg enten en grøft. Så jo, det er simpelthen. Hvad er det, der skete? Altså, det er den god til det. Nej, det... Men du mente, der har været en skydselning indover? Er der andre, der har I oplevet noget? Jeg er sådan lidt tvetydig med den der. Fordi jeg har sådan lidt, man kan ikke rigtig tro på det ene, uden at tro på det andet. Et eller andet sted. Men altså igennem mit liv, som det har ikke altid været helt fantastisk, der har jeg også fået at vide af andre, og andre, der har ment, de har haft en tilknytning til det overnaturlige. Ja. At jeg har haft en skytsengel. Ja. Det giver da et eller andet sted god mening, men jeg er ikke helt sikker selv. Nej. Jeg har en idé om, hvem det skulle være, hvis det var, men jeg er ikke helt overbevist. Nej. Det er ikke. Det er også et meget specielt emne. Ja. Hvad tænker du? En anden ting, jeg også lige tænker lidt på, sådan som tror du at vi har levet før? Hvad tænker du, Tom? Ja, henholdsvis jeg så tror, at vi har gjort det, fordi der kører nogle teorier om, at dit sind og væsen, det er folk, de vil kalde en sjæl, altså din personlighed, det der florerer i din nervebane. At det jo egentlig, der kan komme nogle brud på det led, hvor du får et input fra anden side. Der har været nogle tilfælde blandt med en lille dreng, der lige pludselig kunne snakke et sprog, hvad han ikke har snakket før overhovedet. Kunne nævne ting, der er sket for flere 100 år siden, detaljer, som ikke er kommet ud. Blandt andet fra en bog, hvor der ikke har været åbent og læst i. Okay. Sidste 100 år. Og jo, jeg tror, at sådan en simpel ting som et DCU kommer ud et sted, hvor du ved, du ikke har været. Og lige pludselig har en ændring om, ned der til højre. Der er det, jeg søger. Hvordan kan man forklare det? Det er rigtigt. Så jeg tror helt på, at der er et eller andet der. Men igen, ser man fra andre øjne, så vil nogen nok kanalisere det som en ønsketing. Der er nok nogle ting omkring det, fordi der er rigtig mange mennesker også rundt omkring i verden, der siger eller påstår, at de har levet før. Man kan fortælle nogle ting, som de egentlig ikke burde vide. Jeg har også læst om nogle tilfælde, hvor der var en ung pige, som fortalte om en masse ting, som hun havde oplevet i Spanien. Hun har aldrig været i Spanien. Så kom hun til Spanien og kørte direkte ud til det hus, hvor hun skulle have levet før. Og inden hun går ind, der fortæller hun, huset ser sådan ud. Så går de ind og kigger. Og det er rent nok. Jamen siger hun, der er også en kælder. Og hvis jeg går ind, så er der en hemmelig dør. Så går de ned ad trappen, finder en hemmelig dør. Og derinde, der finder de et skelet, som skulle være hende. Okay. Det er dokumenteret. Så hvordan skulle hun kunne vide det? Lige præcis. Jo, der har jeg også sådan, igen for at være skeptiker i samfundet her. Ja. I dag, nu i den tidsalder, vi er i dag, er det ufattelig nemt at finde ud af sådan noget. Men, der er et meget, meget stort men. Det her det er jo ikke kun i dag, i nutiden, det er sket. Vi har jo fortællinger fra flere hundrede år tilbage, hvor man ikke har mulighed for at Google eller Google Maps den, eller så videre. Hvor der lige præcis har været, der var en dokumentar, jeg tror den er fra 80'erne af, med en dreng fra Rusland af, der kan sidde og fortælle, og lige pludselig snakke igen, og snakke et andet sprog. Han er en 6-årig knægt, måske lidt yngre. Kan fortælle, at det og det er sket på det og det tidspunkt, og fortælle navne, og jeg hed det og det, og jeg var sådan, og min mor og far, og han var en voksen mand, der døde under, jeg ved ikke lige, jeg kan ikke huske, hvad det var, men det var noget epidemi af en art. Ja. Og det har han jo i 80'erne ikke mulighed for at finde ud af, som 5-6-årig. Og lige pludselig som 5-6-årig i Rusland, som er et ret lukket samfund i forvejen. Ja. Lige pludselig snakke et andet sprog og vide de her detaljer fra et helt andet land. Lige specielt Rusland, ikke også? Som ikke har den store viden, eller i hvert fald den almene, den fattige befolkning har ikke den store viden om omverdenen, og der slet ikke i 80'erne. Ja. Så jo, jeg er med på den. Måske, jeg vil sige ja, der er der en mulighed for, der er sandsynlighed for, at vi har levet tidligere liv. Vi er bare ikke alle lige så heldige at kunne huske det. Det er rigtigt. Altså, ingen sikker, man skal lige huske det med.
Det er ikke ensbetydende med, at den person, der siger, at de har levet før, at det er 100%, altså 100% overtrækkelse, at de kører 100% begge personligheder. Det er brøkdele. Små glimt. Ja, det er det. Lige så vel som vi har déjà vu. Det er små glimt. Det er jo ikke, jeg kan huske hele mit liv, samtidig med mit eget liv. Men der var jo også en forespørg. Hvorfra det hjælper ham. Han sagde jo, at dit minde, du har, er et bestemt stormråde for din barndom. Det kan meget let forringes til det, du står og sidder på den der i dag. Ja. Vi må ikke komme ud af alt, de kan. Jeg får at finde en bit i det, og koble det sammen og smelte det sammen. Så er vi jo også bare væsener, der er utrolig påvirket af følelser. Vores minder, vi kan huske for eksempel fra vores egen barndom, er ikke nødvendigvis korrekt, men det er sådan, vi husker, fordi det var tit ofte en følelse, vi havde, eller det, i den situation, om man var glad, ked af det, eller hvad det var. Så er den forbundet med vores følelser. Så rent teoretisk er det ikke nødvendigvis det korrekt, det der er sket, det vi kan huske. Og et minde, hvis du kan koble en lugt, en følelse eller en smag på det minde, så er det næsten med garanti, du ikke glemmer det. Fordi smagen, lugten eller følelsen vil du genopleve. Der er det også derfor, man kan genkende måske nogle ting via en lugt, man støder på, som ikke er for ens egne minder. Ja, præcis. Men du har ingen måde for at sige, men der er jo nogle gange, det har jeg selv oplevet, og du lige pludselig det her, det kan jeg genkende, men jeg kan ikke sætte en finger på det. Det er i hvert fald ikke noget, jeg kan huske. Jeg tror faktisk, langt fleste personer kan genkende det der. Det har jeg oplevet før det her. Og det er også igen det der med, at når man snakker om déjà vu, at man har levet før, hvor folk de stopper op og tænker, det her det er bekendt. Mange af dem, de vælger så at sige, at vi går til sådan en hypnotisør og får os til at føre os tilbage til det forrige liv. Men hvad tænker I? Er det en god idé? Nej. Det er ikke sikkert, man har lyst til at finde ud af, hvad man var før. Og hvad er det, der egentlig trigger de her minder? Fordi hvem siger, det er dit forrige liv? Hvem siger, det ikke er en anden en, der påvirker dig? Hvis vi skal gå tilbage i den åndelige verden, altså, der har jo i flere århundreder været tale om, at hvis der sker sådan noget der, så er det ondt, der gerne er fattigt. Jamen, det siger hvem siger, det er dine egne minder? Hvem siger, det ikke er noget andet, der påvirker dig til at være det her og gerne vil have dig derhen? Fordi de kan påvirke dig yderligere. Lige præcis. Så det er den der diskussion med, er der været tidligere liv, er det noget andet, der påvirker dig, eller er det noget, du reelt kan huske, eller er det bare noget, du skal. Og hvis vi lige skal trække over den videnskabelige, så er der også rigtig mange diagnoser, hvor déjà vu er et symptom. Epilepsi er en af dem. Og déjà vu det er et symptom på, at du kan have epilepsi. Ja, men jeg har sådan et minde fra Barneby, hvor jeg er opvokset. Der skulle være et hus, og den skulle have en hat som facade. Og jeg kan huske lige så tydeligt, hvor jeg er, med det rum, der var, og sådan noget der. Og så spørger min mor fra, det hus der, og jeg ved nøjagtigt, hvor det hus det ligger. Har det haft en hat på? Ikke så lang tid, det kan huske. Og jeg husker det i sort og hvid, med når jeg går ind, og så kan jeg se nøjagtigt, der er en gyngestol i hjørnet, og der sidder en ældre herre eller dame og et barn ved siden af, står ved siden af. Og jeg kan huske det lige så tydeligt som men og jeg kan udpege huset, men jeg har aldrig oplevet. Men så er det der, man så kan sige, at det så måske for en af dine tidligere liv, eller den anden, der vil prøve at fortælle dig noget, en påvirkning af noget andet. Ja. Og det er jo der, den bliver tricky. Og også igen med det videnskabelige, den bliver tricky. Hele det her emne, det er jo tricky. Fordi er det det, eller er det? Og hvad vælger man at tro på? Vælger man at forforklare det? Vælger man at sige, jamen jeg tror 100 på, at det er den anden, der påvirker det, eller jeg tror 100 på, det er tidligere minde. Men om jeg vil det eller ej, det vender man sige, den menneskelige skikkelse er jo egentlig bare en kæmpestor forskel. Åben for alt, følelser, indtryk. De tanker, du får og har lige nok i det øjeblik, der påvirker dem, altså vi er åbne for alt. Den sanser, eller de 6 sanser, som nu den her. Præcis. Ja, lige præcis. Og det er også et meget specielt emne.
Fordi normalt, der vil man sige, at man kan gå for til professionelle folk og få sådan noget forklaret. Men der er også mange, der er skeptiske lige præcis på det punkt. Fordi at gå til en spirituel person, et medie, er det en god ting? Altså, det er selvfølgelig et meget stort spørgsmål, fordi med al respekt, der er nogen, der virkelig kan det der. Men der er til gengæld også nogen, som ikke kan det så godt. Lige præcis, og det er jo det, man har tiltro til det, og vælger man at hoppe i med begge ben, hvad den her pågældende person vil fortælle dig, eller vælger du at have skeptisk med ind i det, og prøve at opsøge en anden en, og se om, altså er der modsigende ting, eller siger de det samme, eller... Og det er igen det der med, at før det er den sådan til sted, der er jo rigtig mange, der vælger at sige, går du til sådan en person, så er det bare fordi, det er klart. Og personen, der fortæller det her, er jo lige så åndssvagt. Lige præcis det. Men det er den her tiltro til andre mennesker, og tiltro til, at der findes noget mere. Ja. Hvad nu, hvis du vælger at gå ind i frivilligt? Eller hvad sådan hedder. Jeg tager den her indkring, der ligger her til den ser slut på så gammel, og den lagt en million. Ja. Jeg vælger at sige, hvad han sammen? Jeg sammen med Vist. Og jeg bilder ham et eller andet navn ind. Hvis han ikke er legit, så vil han på sin vis snakke mig efter munden, men på sin vis prøve at grave lidt i, hvor som en ting ud af mig. Du kan jo stille vindlingen spørgsmål, så det vil mig. Men hvor jeg var skeptisk over for alt sådan noget med, hvad folk de kunne se om mig igennem nogle andre ting. Men det fik jeg en øjenåbner for her for et par dage siden. Ja. Og der må jeg indrømme, det kan du ikke gøre med sandsynlighed. Det kan du ikke gøre med gæt. Nej, det er ikke det med at læse folk ud fra dine, nogle af de her telltales, når de lyver, eller læse ansigtsudtryk og kropsprog og så videre. Der er nogle ting, der kan man bare ikke få ved de fysiske kropsprog. Eller hvad du siger og fortæller, fordi mange kan være rigtig gode til at læse folk, men det kræver noget mere for at gå bagved. Lige præcis. Hvis I hørte en sjov lyd her i baggrunden, mens vi snakker, så er det fordi, vi har en podcast med i den. Som sagt, det er Freja. Og hun ligger faktisk lige og drømmer lidt. Og det synes jeg faktisk, hun skal have lov til. Men lige præcis grunden til, at jeg stiller de her spørgsmål også, det er fordi, det kommer nemlig til næste spørgsmål. Hvad kendetegner en spirituel person i jeres øjne? Skal vi starte med? I min optik, nu kan jeg ikke svare for, hvad der er rigtigt, hvad der er forkert for alle andre. Nej. Det er forskellige synspunkter. Men i min optik, der vil jeg jo sige, det er det, der gør den person legit i mine øjne, det er personen, der ikke selv nævner det. Men når man så spørger ind til det, så blev korten lagt på bordet. Og så snakker personen. Fordi igen, du har det der med, at der går en. Manden, der går ind i en flok og larmer allermest, har tit og ofte ikke særlig meget at sige. Manden, ham der bevæger sig lidt i skuldrene, har tit og ofte rigtig meget at sige. Jo, men der kan man også tage den. Det kan også være personlighedstræk for nogle mennesker. Nogle mennesker er bare højt åbne, se mig, hør mig, og stadigvæk har mulighed for at kunne det her. Men man har bare ikke den største tiltro til den person. Jeg vil også sige, at hvis jeg skulle vælge en person, hvor jeg siger, at den her person går med på, det er en person, der går med stille med det andet. Ja. Og der er ikke bare at sige, at jeg kan det her, og jeg har lært det her, og vi kan sådan. Nu skal jeg lige fortælle noget om dig. Du ved, det kan man nu ikke få over for at fortælle. Og så kan han da ramme nok så korrekt. Men jo mere han prater med det, jo mindre vil jeg stadigvæk tro på det. Og det er jo personlighedsmæssigt træk. Det er det. Han kan være super dygtig, eller hun for en sags skyld, kan være super dygtig til det her, og virkelig kan noget. Men jo mere højtrådende, jo mere larmende, jo mere er vi tilbage til tilbøjelige til at tro, at det er bare landsbytår. Lige præcis. Det går vand om at sige, men altså, jo højere der blev råbt, altså jo mere ihærdig person prøver på at overbevise dig. Det kan jo altså bare skubbe folk totalt i modsat. Kan du råbe? Ja, præcis. Jeg vil sige, det synes jeg, det er kendetegn, det er en spirituelle person. Jeg ved, og igen, skal vi, det er egentlig ikke helt til mig, men nu trækker religion, og jeg har så fået det. Lige præcis. Og nu, som vi ser op på hørekaldet, så er vi lidt på vej i et farligt område, fordi at så mit næste spørgsmål vil nok være, jamen skal man være uddannet for at være spirituel, eller skal man være født til det? Jeg ved godt, kære lytter, det er et farligt område, men vi er nødt til at prikke hul på ballonen og smide ud. Hvad siger du, Melissa?
Jeg vil sige, du kan begge dele. Ja. Fordi som jeg sagde før, at børn har en intuitiv fornemmelse. Og du fravælger, altså du fravælger ikke, men du lærer jo igennem livet, at det her, det er ikke noget, man skal tro på og så videre, højst synligt for forældre og så videre. Men du kan genlære det. Ja. Du kan åbne det. Vil jeg mene, man kan åbne for det. Nogle bedre end andre. Så er der dem, der er født. Jeg tænker, vi alle sammen er født med det. Og de fleste vælger at lukke døren. Og så er dem, der er født med det, som ikke lukker døren. Og som bare, jo ældre de bliver, jo mere tager til sig, og højst sandsynligt havner i diverse systemer, man ikke burde havne i, for den ene eller anden siger noget. Men vælger at have den her dør åben. Så jeg vil sige, begge dele. Du kan også lære det. Fordi den har engang været åben. Det er, som jeg også sagde, det er et meget farligt emne, fordi at vi skal selvfølgelig ikke ind på, om der er nogen, der udnytter det her. Fordi der vil altid være nogen, der udnytter det der med at være en spirituel person. For hvem er ægte, og hvem er falsk? Skal man uddanne? Skal man ikke uddanne? Det er et farligt område. Så derfor vil jeg også sige, at lige præcis på det punkt, der tror jeg, vi lader det ligge, og lader jer kære lytter tænke, hvad tror I? Men det jeg også godt kunne tænke mig at vide lidt er, at nogle af jer, der har en meget personlig historie, vil fortælle omkring det spirituelle. Nu har vi hørt lidt selvfølgelig. Men er der noget bestemt, som I lige tænker, vi lige skal have med i slutningen af den her podcast? Nej. Den er godt lidt kort, ikke? Jamen, den tager vi da så med. Lad os høre. Det er lidt den der med, at der er ikke kun gode og onde. Eller, der er både gode og onde, kan jeg sige. Der var barn, som sagt, jeg boede i et ældre hus. Vi har boet i det som voksne også. Der havde vi på mit værelse, der havde vi nogle indbygget skabe. Gamle indbygget skabe. Ja. Der var ikke strøm derinde, der var ikke noget. Og jeg var rigtig, rigtig bange. Om man vil kalde det mørke eller ej. Jeg var rigtig bange som barn. Ja. For at sove. Mine forældre havde lavet sådan, min seng var op på sådan et bord, og så havde vi lavet sådan en gardin, så det var sådan en form for et fode. Rigtig hyggeligt. Ja. Der var kun min seng op på det her på. Ja. Og hver nat, inden jeg skulle sove, så havde jeg et billede i mit hoved af en fed, nuttet lille dreng i sømandstøj, som egentlig ikke var så fed. Og han pustede mig i nakken. Jeg kunne høre hans træk og vejrtrækken, og jeg kunne mærke det i nakken. Ja. Og det er fra jeg var helt lille til jeg flyttede hjemmefra i en alder af 16. De her skab her, igen, der var ikke noget lys, der var ingen el, der var ingen lommelygter, og det her specifikke skab, det var mit tøjskab. Der lå ingenting andet end tøj derinde. Nej. Og fra skabsbund til gulv, der var der, det vil jeg sige, hvad det er, 2 centimeter frirum. Hver aften efter kl. 11 var der lys i det skab. Ikke hver eneste aften. Og det passer med, når der var lys i det skab, så kunne jeg høre ham, drengen, vælge at kalde ham, fordi jeg synes, jeg kunne se ham, uden at kunne se ham. Altså, du ved, man har et billede i hovedet. Ja. Jeg kunne mærke, om jeg kunne høre ham. Der var egentlig ikke mere i det, men det var ikke en god fornemmelse, og det var ikke en rar fornemmelse. Fordi han hang fast i mig hver dag, hele min barndom igennem. Og jo ældre jeg blev, jamen det var bare en sjov historie, det er en skædelseshistorie, man fortæller for os gamle og andre. Men det var reelt nok. Det var min oplevelse med det her hele min barndom. Der var mange andre ting i huset også. Men lige den her, den har hun fast. Den sad fast, ja. Det var ikke rart. Og det var ikke en rar person. Eller ting. Jeg ved ikke, om jeg vil våge at kalde det en person. Det skal man også passe lidt på med i dag, fordi man ser tit det der, når man hører mange af de der historier med, at en lille dreng hjemsøger sted, så er det meget sjældent, at det faktisk er et menneske eller en dreng. Fordi vi hører også igen, at der er rigtig mange dæmoner, som forsøger at udgive sig for at være en dreng. Ja, og som den åndelige verden tit siger, når man sådan hører, hvorfor skal vi have skyld? Ja, og lige ham her, han var, om man vil sige, lidt for perfekt. Ja. Lidt for nuttet, lidt for pæn, lidt for en billedskøn dreng, det billede, jeg havde i hovedet. Jeg stod ham ikke rent fysisk ud af mine øjne, men jeg havde et billede af ham i mit hoved. Og han var altså lidt for perfekt. Lige præcis. Sådan lidt for nuttet, lidt for køn. Og hvad skulle han så lave derfor? Ja, altså, lidt for sådan noget. Jeg ved ikke, om jeg har en forestilling, hvis det nu er noget, en ånd, der er gået videre, lad os kalde det. Ja. Der er jo ingen mennesker, der er lidt for perfekte. Nej. Så ergo vil deres ånd heller ikke være, hvis de skulle være et billede af dem selv. Så er de jo stadigvæk ikke lidt for perfekte.
Og derfor har jeg en overbevisning om, at det her, det var ikke en person. Nej. Ja, Man hører også tit den der med, at når man kommer på et slot, som er gammelt, så får man at vide, at det her spøgelse har gået igen i flere hundrede år. Den tror jeg ikke på, fordi at jeg fik engang at vide, at en ånd, de kan ikke gå igen i flere hundrede år, fordi deres energier, de forsvinder. Det forsvinder med tiden. De forsvinder med tiden. Så det der med, at man hører om den lille dame, som har gået igen i flere hundrede år, den tror jeg ikke på, at det er en ånd. Jeg tror mere, det er en afspejling af en energi, der har været. Hvorfor skal spøgelser kunne være flere hundrede gange? Hvorfor kan du ikke der fire gange? Lige præcis. Man hører jo for det meste kun om spøgelser, så at sige, der er fra 1816. Ja, lige præcis. Eller hvorfor ikke for 10 år siden, eller for 5 år siden? Hvad der er sket dødsfald for 12 år siden? Og det er det, folk de tit tænker nogle gange, det med, at en spøgelse, det hører herregård og slottet til. Nej, også det private hjem. Fordi det viser sådan set ifølge statistikken, at de fleste hjemsøgte steder, det er ikke på slot og herregård. Nej, det er et privat hjem. Der har jeg faktisk en sjov historie. Og den tager vi med. I en ungdomsbolig, hvor du var oppe og det snikker. der er sådan noget skarpt efter dig. Ja. Jeg ved, hvem det er, fordi jeg kendte personen, der døde i lejligheden 1,5 år inden mig flyttede ind. Hold da op. Han var med på helt fint. Ja, det var han. Han var god, han var rar, han var sjov. Han var en ung knægt, der desværre havde lidt fejl af, hvad man laver for sjov i byen. Ja. Og jeg kendte ham personligt. Den person, der nu døde. Og for sjov skyld og narstreg, at den ene dag, så råbte jeg hans navn, så nu holder jeg altså op. Han blev ved med at kaste gafler. Kaste gafler ned til køkkenbordet, og købte rundt for gryden i køkkenet. Jeg kaldte ham det navn. Ja. Og det reagerede han på. Jeg tænkte, det er ham. Så havde vi lidt sjov med ham. Altså, sød og rar, der var ikke noget om, det var sjov og ballade, ikke godt, men fordi han reagerede på, jeg kaldte hans navn. I en god mening. Ja. Igen, det var jo kun Grønland, der var nogen et år inden efter den, han døde. Og det var ikke samme lejlighed, han døde i lejligheden. Ja, helt præcis. Så igen, det er et klassisk eksempel på, at de blev sikkert flere hundrede. Nej. Men hvad kan man så sige, at så kan man svare med sidste spørgsmål. Hvad er det, der gør, at folk de vælger? Igen, et meget stort spørgsmål, men hvad er jeres teori? Lidt af det. Ja, på et traume, et forfærdelige oplevelser. Vi snakkede om skytsingen før. Ja. Skyttelse af familie. Lige præcis. Eller andre gode ting. Det er klart med livet. Ja, nej. Eller fordi de ikke har opdaget. Og de er døde. Jeg tænker, det er lidt af hver. Det er lidt af hver, ja. Det er skidt ting. Ja. Som vi ser, det kan køre gerne, det er et meget omfattende emne, men det er også et meget ømtåligt emne, fordi vi er inde på et punkt, hvor folk de tænker, at det må passe. Men det er helt op til jer, kære lytter. I kan tro, hvad jeg vil. Det er ingen af jer. Vi dømmer os jer ikke. Vi har vores teorier, og det skal I selvfølgelig også have lov at være og have. Men hvis I har nogle spørgsmål, så er I selvfølgelig velkommen til at skrive til mig, og så tager vi selvfølgelig emnerne op igen. Jeg tror godt, at aftens gæster i dag vil svare på spørgsmålene, hvis der I kommer med nogle spørgsmål til os. Hvis de selvfølgelig kan svare. Det er ikke alt, du kan svare på. Så hvis I kommer med det spørgsmål, hvad er livet? Mening med livet, tror jeg nok lige, I skal vente lidt med og selv efter. Fordi så tror jeg ikke, det er os, I skal stille spørgsmål, så tror jeg egentlig, I skal et helt andet sted hen. Og der vil jeg slet ikke ind på, hvor I skal hen, men altså, det må I så finde ud af. Men jeg synes i hvert fald, det har været meget interessant at høre om, hvad jeres synspunkter er. Og hvis der ikke er sådan lige mere til sidst, så tænker jeg måske, at vi slutter med her. Men jeg siger tusind tak til Tom, og Lisa og Dorte. Tak. Og næste gang, der tager vi fat på endnu et spændende emne. Nu har I sikkert også hørt lidt om den danske middelalder, men det her det er et specielt afsnit, så det skulle ikke undre mig, hvis vi lige pludselig tog fat på det overnaturlige igen, fordi det er meget spændende. Så det tager vi nok fat i igen, men indtil vi høres ved igen, så vil jeg bare sige, pas på jer selv derude.
Møg.